Morgen. I dag skal jeg til Odense med min veninde Natalie. Hun skal hen og have taget lidt billeder. Så hun kommer nu her, og så skal jeg ind i sminken. Men jeg har lige fået lavet lidt morgenmad, som er min havregrød som altid. Og så har jeg lige valgt at få lidt kaffe til i dag. Så det der skal nu er, at jeg skal ned og give Natalie det her p-kort, så hun kan holde her. Er det Åse? Fuck, det er et godt navn til en bil egentlig. Hold da kæft. Hej. Jeg lægger lige den her. Sådan der. Så får du nogle pæbel. Og jeg har betalt vloggen, at i dag, der skal vi lægge dit makeup. Fordi, hvad skal vi? Vi skal tage billeder, eller jeg skal. Mm. Så trænger jeg til at blive lidt pænere. Ja, det bliver nice. Jeg har ikke, engang, jeg har ikke engang taget sminke på selv endnu. Ej, du er flot. Maria Khalifa. Nej, du gør ikke. Sig lige, hvad du hedder. Sig, hvad du hedder. Jeg hedder Åse. Okay, hej Åse. Hvad, hey. Hvad laver du i din hverdag? Det er lykkeligt. Det er sådan en bil, vi skal køre i til Odense. Hvad laver hun? Er du klar til Odense, eller hvad? Satan. Der kommer copyright på. Mig og Natalie har faktisk aldrig været sammen sådan selv for mig og hende. Så det bliver bare mega hygge. Nu kører vi over. Åh, Vejle. En ting, som mig og Natalie altid drikker sammen, ikke? Det er... Monster! Og det er første gang, hun prøver den. Den er god. Den er den smager, god? Den smager ligesom Fanta. Ja. Den er mega god. Fanta med lidt energi i. Ja. Ja. Mega nice. Og jeg får den hvide Monster, fordi at der ikke var flere røde. Og så tog jeg den hvide. Skål. Vi har faktisk samme make-up på. Mm-hmm. Den er mega pro til det. Ja. Men kommenter lige, hvis I vil have make-up videoer, fordi at der er virkelig, virkelig mange, der har skrevet sig til mig, hvordan jeg laver min make-up. Det her, det er egentlig bare min hverdags make-up. Det har jeg altid på. Yes. Nu er vi lige kommet til Odense, og vi prøver at finde vej. Det er sådan lidt kaotisk, fordi der er så mange biler. Men vi holder hovedet koldt. Jeg skriver Camilla til mig. Vi savner dig, Camilla. Vi fandt det! Yes! Hvor er det herinde? Der står altså fotograf. Vi er her. RC Fotografi. Er du klar til at pose? Bare baller. Må vi lige se. Ja, wow. Vi er lige kommet ind i studiet, og I skal altså lige se, hvor vildt det er. Det er virkelig, virkelig stort og flot. Vil I se? Så er der bare sådan en flot stol til fotoshoot. Og sådan en kæmpe softbox. Prøv lige se det her bord. Oh my god, man kan få taget nogle sindssyge billeder. Prøv lige se. Oh, og så er det sådan nogle små børn. Oh my god. This is just so beautiful. Ja, så står jeg bare her. Kæft, det er stort. Så sidder du bare der. Sidder du godt? What up, beauty? Og vi tænker, at vi skal ud og spise. Skal vi ikke det? Godt sende op. Ja. Så skal vi hygge i Rusko. Så fuck, jeg har lavet din bryn flot. Det er hendes værk. Ja. Du er god. Ej. Det er faktisk ret vildt, det her. Det ligner sådan noget fra Titanic, faktisk. Ej, det er flot. That's so beautiful. Det er vildt nok med sådan en baggrund. Hun er klar til at skifte nu. Helt seriøst, jeg gad fandme godt at få taget billeder med sådan noget her på. Min bryster kan bare ikke være inde. Men prøv lige at overveje det. Wow. Det her, det gad jeg fandme også godt at prøve. Jeg gad godt at få taget billeder i sådan noget. Og så er der studie her. Wow, wow, wow. Wow. Ja, det er jo lidt fedt. Der er folk, der nu mænd, der er i køen. Nu vil jeg gerne tage billeder.
Så nu har vi været til fotoshoot med Natalia, og det gik mega mega godt. Du fik også 7 billeder ud af det, gjorde du ikke? 7. Ja. Vi er stadig i gang med at finde mad, fordi vi har ikke lige fundet noget endnu. Vi tænker at køre i Rosengårdcenteret, hvor vi håber, der er et eller andet lækkert, men sundt. Ikke? Ja. Mega sundt. Ja. Natalia også, hun træner også rigtig meget og går rigtig meget op i sundhed også, så det er mega nice. Det gør man som sygeplejerske. Ej. Der findes der også tykke sygeplejersker. Ja. Hallo? Hvorfor kører du ikke? Du skal ikke være så... Hun gør mig seriøst fucking fanget i den her trafik. Ja, der er ikke hun skreg bare lige før. Nej, du råbte. Der blev jeg bange. Forresten, hvis I kunne tænke jer at vide, hvor det var, hun fik taget billeder henne, så sender jeg et link ned i beskrivelsesboksen, så I kan tjekke billederne ud og tjekke fotografen ud. Hun var rigtig, rigtig sød. Hun hed Ida, og hun var rigtig god til at inddrage både mig og Natalie. Og jeg tænkte sådan, at det var mega sødt, fordi jeg stod jo bare og kiggede på. Mega thumbs up til Ida. Nu er vi i Rosengårdcenteret. Hvad skal vi have at spise egentlig? Mad. Hvad fuck laver du? Jeg vil bare gerne have mad, og jeg skal tisse, og jeg vil gerne have en monster, okay? Jeg filmer lige hernede, for der er rigtig mange skolebørn, som lige har fået fri, så det er lidt akavet. Vi valgte at tage på Sunset, fordi at det er lidt sundere end McDonald's og Burger King. Fordi pomfritterne har været i ovnen i stedet for at være i frityre. Ikke? Okay. Prøv at se min date. Fuck, hun er lækker. Mm. Sunset Boulevard i Rosengårdcenteret. Og de der kiggede virkelig meget. Så jeg valgte sådan en fuldkorns... en fuldkorns... Hvad hed den? Whole meal chicken and bacon. Ja. Ja, det hun sagde. Hvad har du valgt? Jeg har valgt sådan en lakse sandwich ting. Noget med lakse. Det lyder faktisk sundt. Sygt. Ja, det er bare hvidt brød. Man kunne ikke få den med fuldkorn. Så nu skal vi bare grove ad. Det har vi fandme op for tjen. Ja, det har vi. Prøv lige at se den her. Mm. Så er langt sådan en løg. Det smager seriøst godt, dem her. Nu er vi på vej mod Vejle, og vi har lidt travlt, fordi Natalie hun skal til... 500 meter. Tag fra kørslen. Fordi Natalie hun skal ud og spise med sin familie. Nu har jeg klokken 6. Klokken den er hvad? Hvad er klokken? 5. Og hun skal helt til Horsens. Så vi er lidt presset. Men det har været en mega hyggelig tur. Det var bare lidt, altså det var bare lidt ærgerligt, at vi ikke havde mere tid, fordi at vi har fundet ud af, at der var en Sarah i Rosengårdcenteret. Det vidste jeg ikke, der var. Det var pisse ærgerligt, fordi det gad mega godt have været den. De har nogle mega fede ting. Men vi har snakket om, at næste gang vi skal sådan ud på en hyggetur, der tager vi til Tyskland, fordi at Natalie snart holder fødselsdag, og der skal vi drikke, og vi har ikke noget alkohol. Og jeg kan lige sige, at når jeg drikker alkohol, så skal jeg ikke have sådan noget som små sure og sådan noget, for der er rigtig meget sukker i. Og jeg drikker heller ikke Tempt og Recorderly og Mokai og sådan noget, for der er rigtig, rigtig meget sukker i. Så det jeg drikker, det er... Hvad er det? Hvad er det, jeg drikker? Monster med vodka i. Jeg kan ikke få nok med Monster. Jeg får man også bare fucking meget energi hele natten. Ja. Hej, venner. Husk at følge mig på Instagram. Ja, det gør jeg. Maria Khalifa. Hvad hedder du? Maria Khalifa. Maria Khalifa, hvad sagde du? Maria Khalifa, du ved. Okay. Ja, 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 ja. Men det mener jeg faktisk, det hedder jeg. Ja, følg mig lige. Okay. Vi ses. Hej. Ej, og få
forresten, så synes jeg virkelig, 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 skal et stort tak til jer, der skriver til mig på Instagram og sender mig snaps og skriver til mig. Der er også mange, der har skrevet til mig på Facebook faktisk. Det er fucking vildt. Jeg bliver mega glad. Jeg skal ikke sige fucking. Jeg bliver virkelig, virkelig glad over, at I gider at skrive til mig. Men I skriver meget sådan noget med, at jeg inspirerer jer, og I spørger til råds, og kommer med videoforslag, og kommer med rosende og søde ord, og det er bare alt for mega for mig, så tusind, tusind tak. Nu er der lige gået et stykke tid, før jeg sidst har filmet. Jeg er kommet hjem, og jeg skal arbejde igen i nat, som jeg også skulle i min sidste vlog. Så klokken er 5:30, og jeg tænker, jeg vil lægge mig til at se nogle YouTube-videoer, og så vil jeg sove lidt, inden jeg skal arbejde. Jeg skal arbejde fra 22 til 06 i dag, så det er bare kras, det er. Og hvis I ikke ved, hvad kras er, så er det bare 30. Så er jeg bare skidehamrende klar til at arbejde en hel nat. Yes! Og jeg skal selvfølgelig have min energi. Og ja, jeg har mange havregrød. Det er fordi, de var på tilbud i Rema til en 5 år, så tænkte jeg bare, nu hamstrer jeg sgu bare. Butterfly, hvid skjort, vest, guld, navneskilt og nederdel. Det er mit MacD cloth. Og jeg har ikke de her sko på. Nej. Vi skal have sådan nogle sikkerhedssko på, for at vi ikke glider i alt det olie og sådan noget. Så. Ja. Og wow, mit hår, det er bare en stor fuglerede, men helt ærligt. Jeg er så træt, at jeg ikke gider gøre noget ved det. Jeg tager madpakke med, som er 100 gram oksekød, så er der 40 gram ris og 150 gram bønner. Så jeg ikke fatter i at spise McD. Det er seriøst ikke godt for mig. Så nu har det kommet på arbejde. Jeg har taget noget kop kaffe. Det bedste ved at arbejde om natten, det er, at man ikke er særlig mange på, og så er det sådan lidt mere personligt, at man snakker ret meget sammen. Det synes jeg er mega fedt. Og det er nogle mega søde mennesker, der er på arbejde i nat. Så det er bare mega lækkert, fordi så bliver det hyggeligt. Nå, jeg er ved arbejde nu. Vi ses i morgen tidlig. Jeg har lige fået fri. Klokken er lidt over 6, og vi har bare haft lidt travlt her til sidst, fordi vi fik en bus. Det er fordi i dag, der er der McDonald's Cup. Det er hvor alle McDonald's'er i hele Danmark mødes i Odense, og så skal de spille fodbold, og så om aftenen så er der druk, og der kommer altid sådan en artist og spiller. Det er bare fucking sjovt. Altså, det er virkelig, virkelig sjovt, men jeg har sagt nej til at tage med i år af nogle personlige årsager. Og det er bare mega hyggeligt, fordi man er sammen med alle sine kolleger, og nu kender jeg også dem fra McDonald's Kolding, fordi jeg har arbejdet der. Og jeg kender en del fra McDonald's Fredericia og nogle fra Tilst og sådan. Så det er bare sindssygt sjovt, og jeg fortrød måske også lidt, at jeg ikke tog med, men jeg tror, det er bedst for mig selv. Og så drikker jeg jo ikke. Jeg drikker ikke, og jeg har en knæskade, som jeg har fået for 2 år siden til McD Cup. Så ja, jeg kan jo alligevel ikke spille fodbold, og jeg kan ikke drikke. Men jeg vil egentlig bare slutte vloggen af nu, og jeg vil bare sige tusind, tusind tak, fordi du har set med. I må bare have det mega monster godt, indtil vi ses igen. Hej hej! I just wanna dance with you.